Lysestagerne har jeg taget frem igen, og så har jeg fået en producent til at lave messingstager, og de er blevet så flotte. Jeg arbejder stadigvæk med havet som tema. Jeg har håndmodelleret nogle forskellige emner og lavet en masse skitser. De bedste af dem har jeg valgt ud, og så har jeg 3D-scannet dem, og i scanningen kan jeg så formindske dem, så de passer til den størrelse, jeg synes passer til lysestagerne. Ud fra det har jeg så også fået lavet støbeform, og det gør, at jeg nu sidder med en masse ensartede elementer. Så har jeg samarbejdet med en glasproducent, Krystaller, og det har været noget af en proces at finde ud af, hvor småt kan det blive i forhold til at kunne lave hul i det, så det passer til stagerne. Men det er jo så meningen, at emnerne sammen med messingen og glasset skal spille rigtig fint sammen. Og nu er emnerne jo ikke glaseret endnu, men de bliver så fede, når de er færdige. Og jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer det.